Hej alle sammen. Jeg har lige fået en ny mavetaske. Kan I se? Nej, hvor der. Jeg har lige fået en ny mavetassen. Og så der ene. Inde i, så har jeg fået det er sprit. Jeg har fået her. Og så har jeg fået helt nye srændespand. Ja, og jeg kærer mig til min nye mavetasse. Det skal jeg have med hjem i morgen hos min far. Så er det slut.